forbindelse med nedrivningen, og byggeriet af det nye plejecenter bliver forsinket med 5 uger, skriver Jyske Vestkysten. Afdelingsleder i kommunale ejendomme i Kolding Kommune, Michael Madsen, fortæller, at de PCB-mængder, der er fundet, er meget små, så det ikke har nogen sundhedsmæssig virkning. Men når der er fundet PCB, så kræver reglerne, at nedrivningsarbejdet foregår på en særlig måde, der blandt andet betyder, at stoffet skal sandblæses af væggene af ansatte i beskyttelsesdragter, støvsuges op og køres på deponi. Sælpesten kan være på vej, fordi bestandene af de spættede sæler er ved at være for store. Når bestandene bliver for store, så kollapser de af en eller anden sygdom. Derfor vil Naturstyrelsen rigtig gerne have meldinger, hvis man finder døde sæler på stranden, fortæller naturvejleder Claus Simonsen. Sælen er ved at, den er også kommet her til Østkysten, den er også kommet til Vejle Fjord, Kolding Fjord og Horsens Fjord. Så ser vi også flere og flere sæler. Så derfor vil vi jo rigtig gerne vide, om vi har sælpest i området, om det kunne blomstre op her hos os. Hvad kan det få betydning, udover at sælerne dør selvfølgelig? Ja, altså det betyder selvfølgelig, at man får et dyr i en bestand, men det betyder også, at vi kan pludselig opleve døde sæler på vores strande. Og finder vi sådan en død sæl, så skal man lige tænke sig lidt om. Ikke fordi at sælpest kan smitte mennesker, men det kan smitte vores bedste ven, nemlig vores hund. Så hvis vi går tur på stranden med hunden, og den går hen og bider i sådan en død sæl, der ligger der, så kan det være en god idé at konsultere en dyrlæge, især hvis der er konstateret sælpest. Og hvis der bliver opdaget sælpest, så kan man se det på Naturstyrelsens hjemmeside. Grindsted Speedway Klub havde helt styr på tingene, da holdet i aftes slog Holstebro med 46-38. Holdleder for Grindsted, Johnny Whitfeldt, var selv sagt godt tilfreds. Han siger til Speedway Ligaens hjemmeside, at tingene gik som de skulle. Vi havde god hånd om matchen, vi var foran hele vejen igennem og havde den, hvor vi ville, siger han. Og det var 3. sejr i træk på hjemmebane for Grindsted. Sol her først på dagen, men i eftermiddag kommer der så flere skyer. Det skulle dog holde tørt. Temperatur mellem 12 og 17 grader og svag til let vind fra vest og nordvest.